Hej, og velkommen tilbage til endnu en video på den her Weird Ass Channel. Epikur, han var en græsk filosof, som blev født ligeledes Pythagoras på øen Samos i 341 f.Kr. Jeg har været meget interesseret i ham i lidt rigtig lang tid, og i dag vil jeg gerne snakke kort om den den forståelse er godt og ondt. Og hvordan Epikur han var min introduktion til og endeløse obsession med græsk filosofer og mytologi. Jeg sad i efteråret 2020, skulle skrive et manuskript til en kortfilm. Tanken om en karakter, der skulle diskutere sin egen skæbne i skærsilden, synes jeg var skidespændende, men det var heller ikke så meget at gå på. Det var først, da vi skulle kigge efter en titel til filmen, men jeg stødte på navnet Epikur. Epikur han var en mand, der brugte alle normer i det gamle Grækenland. Da han åbnede sin skole i Athen, så var der åben for alle, og det betyder også kvinder og slaver. Og der var mange, der afvede fra Epikurs filosofi, fordi at de følte nok nedladende at blive undervist i sådan et selskab. Han er også kendt for sætningen, når vi er, er døden ikke, og når døden er vi ikke. Hvilket sådan set bare er en fancy måde at sige, at vi ikke eksisterer efter døden. Så der er ikke noget at bekymre sig om. Epikurs filosofi kaldes epikurisme, og er meget tæt på hedonisme, men stadigvæk langt fra. Hedonisme er jagten på nydelse, og at nydelse er det højeste gode, hvilket Epikur ikke helt gik ind for. Han troede på, at lykken fandtes, hvis man ikke var afhængig af noget som helst for nydelse. Epikur troede på et liv i nydelse og afvigelse fra smerte. Et liv, hvor man kunne nyde alle de små ting, som et tag over hovedet og mad på tallerkenen. Der skulle ikke være brug for nogen som helst eksterne kilder for at kunne opnå nydelse. I Epikurs øjne var det allerhøjeste gode at kunne værdsætte eksistensen, når ens basale nødvendigheder var opfyldt. Epikur var en mand, der troede på kærlighed. Han ville folket godt, og han viste det. Hans skole var en have. En have, hvor alle var velkommen. Og du sidder sikkert og tænker, hvorfor fanden fuck me, har jeg siddet og lavet en film om så kedeligt en god mand? Altså, der er ikke nogen spænding der. Der er ingen stor konflikt. Jeg havde tanken, hvad nu hvis, uanset hvor godt du synes, du gør det, og hvor mange mennesker du forsørger, og hvor meget du elsker, så har universet andre planer. Ser du i den skønlitterære bog, Dødens terning af Kenneth Bøgh Andersen endte Epikur i skærsilden, efter hans død i 270 f.Kr. Og som de fleste nok ved, så er skærsilden i meget simple termer et sted, man ender, når det ikke står klart, om man tilhører himlen eller helvede. Epikur var ifølge bogen kommet i skærsilden, og det var fordi han havde prædiket om, at vi som mennesker burde gøre lige præcis, hvad vi har lyst til, så længe vi ikke skader nogen eller os selv. Desværre inspirerede det rigtig, rigtig mange ikke så intelligente individer til at gøre lige, hvad de har lyst til, uden nogen bekymring for deres skade på omverdenen. Så i nogens øjne, så havde Epikur angiveligt opfordret rigtig mange til at synde, og derfor skulle han gå på bjerget, imens hans mund brænder. Når man forholder ideen om Epikur i skærsilden til den person, Epikur var, er ironien klar. Især når man tænker over det faktum, at Epikur var meget skeptisk over for kristendommen. Da Epikur for eksempel blev spurgt ind til Teodicé, jeg tror det er sådan, man udtaler det problemet, hvilket er en kompliceret problemstilling om muligheden for eksistensen af en gud, svarede han således, og nu læser jeg op. Enten vil Gud afskaffe det onde og kan ikke, eller han kan, men han vil ikke, eller han hverken vil eller kan, eller han både vil og kan. Hvis han vil, men ikke kan, er han svag, og det kan man ikke regne med hos Gud. Hvis han kan, men ikke vil, er han ond, hvilket er lige så fremmed for Gud. Hvis han hverken kan eller vil, er han både svag og ond, og derfor ikke Gud. Og hvis han både vil og kan, hvilket er det eneste, der sømmer sig for Gud, hvor kommer det onde derfra, og hvorfor afskaffer han det ikke? For at sige det på en meget, meget mere simpel måde, hvis Gud er Gud, på den måde ment, at Gud kan alt, hvorfor eksisterer der så ondt? Meget, meget fancy måde at sige det på, men han gør det meget godt. Jeg var med det samme interesseret i Epikurs filosofi, og jeg begyndte at tænke på, hvor mange i den moderne verden, der egentlig har brudt bare en af de syv dødssynder. Jeg begyndte at læse mig op på de syv dødssynder og fandt det til at være utrolig normalt, for de fleste har brudt næsten alle syv synder. Og det gjorde mig næsten vred, hvilket, tro det eller ej, faktisk er en dødssynd. Der kunne være så hårde regler og konsekvenser for hvad de fleste af os synes til at være et meget normalt liv. Det er måske værd at nævne, at jeg ikke har et stort problem med nogle af de religioner, der bliver henvist til i filmen. Det er generelle observationer, jeg arbejdede med, da jeg skrev manuskriptet. Men efter jeg havde skrevet manuskriptet, var jeg ikke direkte videre i den filosofiske verden. Der gik noget tid, før jeg tog mig sammen til at introducere mig selv til de gamle grækere. Men der gik ikke længe, før jeg var absolut opslugt af forskellige filosofier og interessante idéer. Det overraskede mig dog, at
Uanset hvor meget jeg læste, så holdt jeg mig stadigvæk til Epikurs filosofi. Jo mere jeg læste om filosofi, jo mere var jeg enig med mig selv i min tiltro til Epikur. Han er tit blevet misforstået, da mange tror, at den epikuristiske filosofi, det er et meget svært ord at sige, handler om jagten på den lykke og nydelse, hvilket ikke er helt rigtigt. Epikur var meget forbundet med hedonisme. Han troede på, at nydelse var en god ting. Det var ikke en dårlig ting, men reviderede den til ikke at handle om nydelse specifikt, men snarere om afvigelse fra smerte. Som jeg allerede har nævnt, så er Epikur, han troede på, at så længe du havde tag over hovedet, mad i din mave og vand ved din side, så burde du godt kunne finde ro og lykke. Epikurisme er at holde dine venner tætte. Det er en lyde livet, som det er, uden brug for andet end det minimale, og det synes jeg egentlig bare er skidesmukt. Jeg vil slutte af med at give et uneducated guess på menneskehedens allermest stillede spørgsmål. Hvad er meningen med livet? Svaret er simpelt. Ingen har et rigtigt svar. Ikke et, der tilfredsstiller alle. Men det var det, der interesserede mig mest ved Epikur. For når jeg læste om Epikur og alle hans prioriteter og måder at leve på, så følte jeg lige en lille smule af den der mening med livet. Og jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været så passioneret omkring en gammel død mand som det. Jeg håber, du kunne lide videoen her. Jeg har ikke tænkt mig at bede dig om at klikke alle de der forskellige knapper under videoen. Det styrer du selv. Men have en god dag. Og ja, tak fordi du ville lytte på noget, der interesserer mig.